Vi er Taifu Karate her i Frederiksværk. Man lærer rigtig meget om sig selv og hvad ens krop kan. Og her der er et sammenhold, som vi går meget op i, at man skal være gode ved hinanden. Du er hjertens velkommen her, og vi glæder os til at se dig.